Nu skal vi møde Kjeld, der har opfundet en doseringsenhed. Men hans historie starter faktisk med en dårlig kop kaffe. Prøv at se her. Jeg har aldrig nogensinde fået en ensartet kop kaffe, som jeg synes smager godt. Der var altid forskellig smag på den, fordi at doseringerne er vidt forskellige. Og der synes jeg, at behovet må være, at det skulle være nemt, og det skulle være præcist. Noget af det første, jeg gjorde, det var at tage et gammelt køkkenbord og skære op. Og så lavede jeg en plastikskal og en skuffe, og så var jeg i gang. Efter jeg havde udviklet Nescafé-dispenseren, så valgte jeg at gå i gang med nogle nye ting med samme princip, og det er så lykkedes mig at få den bygget ind i karton. Princippet fra kartondispenseren har jeg så prøvet at lave til sukker. Vaskepulver kan doseres på den her måde til kompaktvaskemidler. Det vil sige, at når man begynder at hælde, så kommer pulveret ud lige nøjagtigt i den mængde, som det skal. Hvis du vil stemme på Hans Jørgen, så skal du sende koden 1 til 1234 på sms. Men Kjeld, prøv lige at fortælle mig, kan man virkelig leve af at være opfinder i Danmark? Det håber jeg da. Hvor længe har du puslet med at være opfinder? Jeg har fået ideen for 6 år siden, men det er først inden for de sidste 6 måneder, at jeg arbejder fuldtid på det. Der er du gået fuldtid? Der er jeg gået fuldtid. Prøv lige at fortælle mig, så vidt jeg ved, når man vasker tøj, så bruger man forskellige mængder vaskepulver, alt afhængig af vandets hårdhedsgrad. Hvordan håndterer du det med din opfindelse? Det har jeg taget højde for i min doseringsenhed, således at hver eneste dosering er portionsopdelt og delt, sådan som man doserer 3, 4 eller 5 doseringer. Okay. Her i programmet, der doserer vi også meget nøjagtigt, og du skal have 30 sekunder til at overbevise folk om, at du er en stemme værd. Og derhjemme skal du finde mobiltelefonen frem og gøre klar til at sende en sms, hvis du synes, at Kjeld og hans doseringsenhed til vaskepulver skal have din stemme. Kjeld, værsgo og gå op på talerstolen. Så Kjeld, nu skal du få din idé, doseringsstemsen, på alles læber, og derfra ned i fingrene eller tastatur, så de ryger ind i sms-systemet. Og det har du så de her 30 sekunder til, når din tid starter nu. Jeg håber, at min opfindelse kommer til at gøre hverdagen lettere, og samtidig giver en masse fordele for rigtig mange danskere. For eksempel dem, som drikker Nescafé, eller dem, som bruger kompaktvaskepulver, og gerne vil undgå overdosering til gavn for vores miljø. Alle, der har brug for at dosere mælkepulver til babyer, kan få rigtig stor glæde af den her opfindelse. For med dispenseren kan pulver fremover doseres hygienisk og nemt.